I den her video der vil jeg præsentere 4 forskellige samfundstyper. Jeg vil præsentere landbrugssamfund, industrisamfund, informationssamfund og videnssamfund. Når I ser den her, skulle I gerne kunne sige med få ord, hvad det er, de forskellige samfund er, og hvad forskellen er på dem. Man kan dele et samfund op i forskellige samfundstyper ud fra, hvilket erhverv der er dominerende. Det vil sige, hvad er det, der er flest, der er beskæftiget med. I tusindvis af år, der har de fleste mennesker i Danmark levet af at dyrke jorden og at holde husdyr. Og indtil 1950'erne, der var værdien af salg af landbrugsvarer og produkter, det var større end værdien af eksporten af industrivarer i Danmark. Og det er altså det, vi kalder for landbrugssamfundet. Det vil sige, at der blev produceret og eksporteret flere varer fra landbruget, end der gjorde i industrien. I slutningen af 1950'erne, der gik man over til den samfundstype, vi kalder industrisamfund. Det var sådan, at allerede i 1870'erne begyndte industrialiseringen i Danmark. Men det var altså først i slutningen af 1950'erne, at det blev det vigtigste erhverv. I nogle industrier, som for eksempel på tekstilfabrikker, der var de fleste arbejdere ufaglærte, eller også havde de en kort uddannelse. At være ufaglært, det vil sige, at man slet ikke har nogen uddannelse. I 1970'erne, der begyndte fabrikkerne at producere deres varer i andre lande, og det var der, hvor produktionen var sådan forholdsvis simpel. Og det gjorde man, fordi at lønnen den var lavere i andre lande end i Danmark. Så var der andre industrier, der blev i Danmark, og der blev også oprettet nye. Og nye, der blev oprettet, det var virksomheder, som havde brug for faglærte, altså folk med uddannelse, og specialister, som havde adgang til information og ny viden. Produktionen den foregik også med brug af avanceret teknologi. Man taler om, at Danmark var blevet et informationssamfund. Så man gik fra, at der i industrien arbejdede ufaglærte, til at der nu arbejdede faglærte og specialister. Siden år 2000, der har flere og flere virksomheder fået deres varer produceret i Kina og i andre lande, hvor lønnen er meget mindre end i Danmark. Og det giver meget god mening. Der var også nogen, som mente, det ikke var noget problem at flytte produktionen, fordi opfindelserne og udviklingen af nye produkter vil fortsat ske i Danmark, hvor folk er højt uddannet. Her der taler man om, at Danmark er blevet et videnssamfund eller et postindustrielt samfund. Post det betyder efter, og industrielt det er så industrisamfund. Så vi har altså at gøre med 4 forskellige samfundstyper. Landbrugssamfund, hvor dominerende erhverv var landbruget og størstedel af eksporten var landbrugsvarer. Helt frem til 1950'erne. Så har vi industrisamfundet fra 1950'erne og frem til 1970'erne, hvor flere virksomheder de flytter deres produktion ud til andre lande, hvor lønnen er billigere end i Danmark, eller lavere end i Danmark. Og så har vi så et videnssamfund, hvor stort set al produktion er flyttet ud af Danmark, men hvor udviklingen sker i Danmark. Udviklingen af nye produkter sker i Danmark.